Rebecca. Rebecca er den, som kommer med humøret. Hun er den, som skaber stemning. Hun afleverer ungerne. Hun motionerer Krille for mig, og hun striler min heste og nusser min heste, når der er brug for det. Hun hjælper på ridelejre, og hun hjælper, når det er med at undervise rideskolen, når jeg er væk. Og hun sørger for, at hendes far, han gennemser bilen. Hun holder alle mine præmier, og hun henter mælk, når det er, at jeg mangler mælk i køleskabet derhjemme. Jeg er ikke så god til at forlade min matrikel. Og når jeg forlader matriklen til stævner, jamen, så går hun også troligt og trækker og sadler og hjælper mig på banen. Står på opvarmningen her sammen med Sif og hjælper mig til at score alle de præmier, hun skal holde på vej hjem. Forhåbentlig. Hun er guld værd på vores sted, og jeg er bare taknemmelig for, at hun er kommet vores vej. Og jeg håber, at vi tager 10 år mere sammen. Tusind tak for dig, Rebecca. Du er en solstråle på vores sted, sammen med dine unger, og jeg elsker dig overalt på jorden. Og det gør hestene også. Tak for dig. Er vi klar? Go! Sådan det!